det kører. Nu står onkel Termo her i et nyt eksperiment. Vi skal en lille rejse tilbage til 2002, hvor jeg har nogle snegle her, som jeg plejer at bruge til snegle i cherrytomater. Den er jo mindst holdbar til 2002, så den er faktisk købt før. Den måske var tilbage i 90'erne, jeg husker det ikke. Men den skal vi så lige smage på her, den her Helix lucorum, altså sneglen. Ja, og det er jo så ikke fast food, det er jo snegle. Men nu skal vi smage på dem, og vi skal åbne dåsen. Det er slow food. Ja, så nu åbner jeg dåsen her, så vi skal lige herned, og så... Jeg skal helt... det ser lidt ud allerede nu. Brækker mig allerede. Jeg vil lige prøve. Og jeg vil lige prøve at se, hvad det der for noget... Er det... Fy for satan. Ja. Det lugter meget metallisk, det der. Ja, det gør det. Ja. Men jeg skal jo lige prøve at smage det. Ja, vi dræner den lige, og vasker vi den lige. Ja, jeg skyller lige dem her ud. Ja, lad os lige, og så skyller vi den lige med noget vand. Jeg kommer tilbage om et øjeblik. Gå lige hen og skyller den. Yes. Ja, jeg skal lige bruge en lille sig. En lille sig. Ja, det kunne godt være, at jeg skulle varme dem. Hæft mand, det lugter af lort. Nej, det lugter bare lidt af metalkloak. Lad os se en gang. Er du klar her? Yes. Vi prøver lige her. Ej, det skal jeg. Ej, det er let det der. Ej, det er sådan helt slimet også. Ej, dem skal vi nok ikke spise. Det tror jeg satme ikke. Ej, det skal... skal... at se det der affaldsmænd. vi skal... Fotografen er ved at brække sig. Men vi er kommet dertil, hvor vi nok mener, at det I lokummet med det. Uhensigtsmæssigt at prøve at spise. I lokummet med det. Jeg skal lige skyde. Nej. Jeg skal lige se, hvad det er for noget. Det er bare brændt lortet, mand. Nej. Det er det, jeg siger. Nå, dem spiser vi så ikke. I lokummet, og så brækker vi lige over kors på dem, og så ruller vi ud, du. Ej, hvor er det lidt. Fy for satan. Nej. Endelig. Ja, ud. Prøv lige at dukke til Kan du filtrere mit bajer? Giv mig de der kamera, skal du ud og brække. Noget klorin i vasken, mand. Helt for satan. Ja, okay. Så skal du prøve den der. Jeg har jo haft den der store dåse ude på Fotocat. Med det der surstrømming. Den er nærmest rund nu, den dåse. Ja, det kan vi godt prøve. Så åbner vi den. Ja, det tør jeg godt. Jeg ved ikke, om vi skal skyde på den først. Det her, det har været direkte sundhedsskab. Ja, det havde det. Men det er lortet, det er den dåse derude også. Der er ikke noget. Jamen altså, prøv at se. Nej, det var dejligt. Det plejer at være mig. Men nu er det fotografen. Ja. Jeg har prøvet før. Han er ikke kameramand, han er fotograf. Mælk.